Det her, det er vel den mindste gedde, man kan fange. Sagde gamle lille. Jeg sætter den lige her ned, og lige et par minutter, så kommer den ud igen. Er den ikke bare flot? Sådan en lille bitte fin gedde. Hvad er den? 20 cm eller noget sten? Den skal derud, hvor den kommer fra. Sådan, så svømmer den der lige så stille. Han lagt sig lidt på skjul, kan jeg se. Dernede. Kan vi få den ud af? Sådan, ikke?